du skal bede el og li. Gem dig din tårer på. Klar over jer, kineser. Nej, jamen det er jeg. Og kineser lider voldsomt af jalousi. Gør de det? Ja. Vil de sætte pris på at blive myrdet? Nej. Har de nogensinde været i Frankrig? Ja, hvorfor det? Dernede bliver man frikendt for jalousidrab. Det burde man også blive her. Hun er henrivende, elskelig og venlig mod alle andre. Men om mig, siger hun altid. Advokat Dagermand er en svindler. Jamen gud, hvorfor tror du det? Fordi han nægter at udbetale mig flere af mine penge. Kommer de ikke med en regning måske? Nej. En stævning? Nej. Er det kongens fod? Nej. Når de skal lukke for gas og vand? Har jeg lige fået at vide, at det var mig, der var forlovet, min Nancy. Så kommer jeg finder min nyforlovede i armene på min fætter. Fætter? Hør, hvad hedder du i grunden? Hey, oh, cowboy, spor din hest, rime solen, vinden er vest. De forslag, det er dødssygt! Hvis jeg ikke placerer mit overskud på den måde, så tjener jeg jo bare endnu flere penge til skattevæsenet. Du er håbløs! Hong Kong, mit hjerte banker. Hong Kong, i mine tanker. Sur, sur lille bi omkring. Søger honning og finder ingenting. Hvem skal dø? Det skal du. Må jeg ikke lige få en forklaring? Jo, men først skal du slås ihjel.